Vi har om magnesium, lavet af Alberte, Kappel og Kevin. Magnesium er et meget brandfarligt stof, som man kan have svært ved at slukke, når det først har taget fat. Bilmotorer med stoffet magnesium. Folkevognen, Porsche, men Porsche stoppede med at producere magnesium i deres bilmotorer i 1970. BMW har det også, men fik det først i 1995. Magnesium bliver iltet, når det har kontakt med det luft, der er rundt omkring os. Modsat andre jordmetaller er det ikke nødvendigt at opbevare magnesium i et iltfrit område. Fordi det magnesiumnid, der skabes ved iltning, danner et tyndt, men slidstærkt beskyttende lag, der forhindrer ilten i at annullere ind i metallet.